Velkommen til værkstedet her hos Schmidtmann i Odense. Vi er i gang med at skifte kæde på en F31 med motorkoden B48. Den får alle nye kæder, og den får nye banershjul. Noget, man skal være virkelig opmærksom på ved banershjulene på sådan en B48, det er numrene på dem, varenumrene. Her der hedder den 693 til sidst, og herovre der hedder den 692. Når man slår bilen op i BMW's reservedelskatalog, så står der faktisk, at den skal have 920 og 921. Men hvis man smider dem på, så kan man risikere at få banersfejl. Man skal altid bruge de samme numre. Så her der har vi nye, originale, der hedder 993 og 992. Der er faktisk tre forskellige sæt, man kan købe til bilen. Det er virkelig vigtigt at tjekke. Så hvis du skal skifte kæde på din B48, så husk at være opmærksom på det her. Tjek varenummerne, inden du bestiller. Det er meget vigtigt. I forhold til centralventilen til banershjulene, der er det meget det samme som selve banershjulene. Der er forskellige varenummer til samme motor. Så på vores B48 her, der står der faktisk, at den skal bruge det varenummer her, med denne type centralventil, med det lidt sjove hoved. Til den type her, der skal man bruge en specialtop fra BMW. Men når man går over på det, der sidder på bilen, så er det faktisk en anden type. Det er dem, der kommer fra bilen. Det er med normalt sekskantet hoved. Og det er jo lidt specielt, fordi når man slår bilen op, så står der, at den skal bruge den anden type med et andet varenummer. Men det, der sidder på bilen, det er den type her. Der er også forskellige størrelse gevind, så der kan kun sidde en type. Så derfor skal man være opmærksom, når man køber det ene til de her B38, B48 og B58 motorer.